Sluk jeres mobiler, eller kommer Javin efter. Hvor er Javin? Jeg gider! Hvad har du gang i? Det står ikke til dig. Kineser. Fucking kineser. Hvad vil du? Hvad vil du? Du skal fucking skyde dig. Hvorfor? Fucking kineser. Skal jeg skyde dig, hva'? Hvis du tager. Så gør det. Mit navn er Kenneth. Jeg er 23 år gammel. Jeg har været nazist i mange år af mit liv. Dette er ikke den første indvandrer, jeg dræber. Hitler er en gud for mig, og jeg gør alle de ting, der mener noget. Jeg vil gøre alt, for at der ikke kommer nogen indvandrere ind i mit land. Og jeg vil gøre alt, for at dræbe de indvandrere, der allerede er kommet ind. De skal bombes, de skal dø, og de skal være med pin til, så de kan lære, hvor fucking nederen det er at være en perle. Hvad er der sket? Ej, Kenneth. Hvad er der sket? Jeg er blevet til nære. Det er nære. For helvede. Det er mig som racist. Jeg må bare skyde mig selv, hvor nu det står der. Jeg kan fandme lige så skyde mig selv, mand. Jeg tror, jeg ringer til en psykolog i stedet. Hallo? Ja? Jeg vil godt bestille en tid til psykologen. Ja? Jeg står i gang med at skyde mig selv. På torsdag? Kl. 2? Okay. Farvel. Kom ind! Hej. Hej. Jeg har en tid her til kl. 2. Ja! Det må man nok sige. Jeg håber, det går, jeg kommer lidt for tidligt, men jeg har så meget stress. Det var Mads! Ja. Ja? Mads. Ja, hej. Det er Søren. Hej. Hej. Ja, nu kan du tage plads derhen. Jo, tak. Men det er fordi, at jeg har det problem med, og da jeg så vågner op som nære her, nu vil jeg ikke, jeg havde sådan lyst til at skyde mig selv. Men nu ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Nu ved jeg ikke, hvad du vil hjælpe mig med. Nu har du set, hvordan det er at være nære for en dag, har du ikke? Jo, faktisk. Hvordan er det? Er det ikke det samme? Jo, lidt af det, fordi nu har jeg indset, at alle mennesker har ret til at være i det samme land, selvom man er kineser, eller vietnameser, eller nære, eller dansker, eller hvor nu kommer fra. Jeg tror faktisk lige, du har hjulpet mig. Ja, jeg har indset, at jeg vil ikke være racist mere. Det var rigtig dumt. Jeg vil gerne blive mig selv. Så går vi ud og brænder den her bagefter.
Jeg er blevet hvid. Nej, jeg lød til mig selv. Det var vist godt indrømmet, at det var... Først har skudt det ene, så bliver det til det andet. Så der var også en, der dræbte en regnorm. Hold nu kæft! Værsgo! Nej! Du skal holde der, Mads. Ja, det kan man nu, fordi... Det var fordi jeg griner.